hvis vi lige hører efter her, hvad Larsen har at sige, så, hvad hedder det? Ja, faktisk vil jeg gerne sige noget. Jeg vil gerne sige noget om, at i lørdags, der holdt jeg faktisk vinfest. Og Willy, han var helt vild. Han lånte både min strap-on. Ja, han lånte faktisk også noget af min kones undertøj. Nu skal du ikke blive helt forbavset. Fordi det var faktisk sådan, at... hvad er din kones undertøj, siger du? Ej, det lyder virkelig mærkeligt. Willy, mener du? Ja, jeg mener faktisk Willy. Han og Helle var der. Og de lånte i fællesskab noget af min kones undertøj. Og jeg vil meget gerne have, at jeg vil være tilbage til hende. Fordi at hun savner det faktisk. Det gør hun. Hun var meget glad for det undertøj. Og det synes jeg bare ikke er okay. At man kan låne undertøj uden at aflevere det tilbage. Og så min strap-on, det er min egen personlige strap-on. Ja, nu må du holde op. Altså, det kan jeg virkelig ikke noget til. Det er fuldstændig tåbeligt, det der. Ja, så du siger altså, at han har lånt din kones undertøj. Og det har hun også? Ja, det siger jeg da i hvert fald. Det er det, jeg siger. Nej, ved du hvad? Nu skal vi lige holde os straight to facts, Lars. Ikke også? For det første, så var det mig, der gav rødvinen. Det var... undskyld. Ja, det var Willy, der betalte sprutten. Det tror jeg vist ikke. Jo, det var det. Og desuden, så var det jo også, der pludselig får vi lånt af dig, og slet ikke din strap-on. Altså jeg ved slet ikke, hvor du får strap-on fra. Altså, Willy er jo ganske fint udrustet. Det er slet ikke nødvendigt for ham at bruge den slags redskaber. Ja. Og desuden, Lars, du var selv med i lejen, og det undertøj, det er mit, som din kone lånte af mig i sin tid. Så det eneste, vi har gjort, det er faktisk, at vi vil have det tilbage. Jeg synes, det er nogle fuldstændig vanvittige beskyldninger. Jeg synes, det lugter lidt af valgflæsk, det her. Jeg synes virkelig, du skal tage dig lidt sammen. Men nu synes jeg lige, at du skal huske på, at jeg har faktisk videoovervåget hele mit hus. Så hvis det er sådan, så jeg har altså beviser, Kælling. Også mod dig, Willy. Du skal ikke tro, at du kan undslippe den her. Og heller ikke dig, Helle. I er simpelthen de største svindlere inden for strap-ons og kvindeundertøj, jeg længe har set. Jeg vil gerne pointere, at det ikke er valgflæsk. Det er den rene realitet. Jeg har det på video med lyd på. Og så vil jeg gerne give det hele til se og hør, hvis ikke I ligesom giver mig tingene tilbage. Ikke? Nu bliver jeg simpelthen nødt til at stoppe. Det bliver jo her liderligt. Nu skal du